Der er også noget, der fortæller mig, at jeg måske har bedraget, og der har været flere om mig, og simpelthen snyde mig, inklusive dem, jeg stod på, ikke? Altså, det vil jeg også, der, hvis der er nogen, der ved det, hvis for eksempel, at, men det har jeg oplevet før, et sted, jeg boede i København, vi boede i København, det viste sig meget sent i forløbet. Det var, de havde nogle ret andre holdninger, end vi havde, eller jeg havde i hvert fald. Jeg kan jo kun tale for mig selv, for jeg ved ikke, om jeg har med at gøre det. Der viste sig også folk, der lød til at når vi var i nærheden, eller mig, altså nu ved jeg ikke, fordi man kan jo stå på sig selv, og så se en kat selvfølgelig, ikke også? Men det viste sig så, at folk, der sådan virkede til at være uenige, og næsten uvenner, næsten fjender, havde man jo kaldt det, når man var væk. Altså, det viste sig faktisk, at de var allierede. Og det er sådan, at først opdagede det nu. Ja, sjovt nok, ikke? Men det viste sig faktisk, at folk lavede nogle kunstige konflikter. Og når det kom til stykket, så var der ikke nogen konflikter. Det var bare en sammensværgelse mod mig eller dem. Eller os. Ikke? Mod, altså fra nogle andres side eller hold. Så de havde ageret, at de havde konflikter internt. Men i virkeligheden så var de bare ude på at skræmme en og jage en væk. Det er jo blevet flere gange. Det er listigt og ubehageligt, når man opdager det. Man kan undre sig over, hvad årsagen er til det. Det har tit handlet om ens holdninger. Og deres værdier mod ens egen eller mod vores, hvis man har været flere. Og det er det, der har været tit. Simpelthen bare for at få det til at se ud, som om det var noget, det ikke var. I et nogle gange ret vellykket forsøg på bedrag. Ja, det var det.